Denne video lærer dine patienter, hvordan Pleurex bruges til væskedrænage i hjemmet. Proceduren er simpel og enkel og nem at følge. Væske dræneres ved hjælp af flasker, designet specielt til Pleurex-kateter. Flaskerne findes i 2 størrelser, 500 ml og 1000 ml. Flaskerne er en del af et drænagesæt, som inkluderer alle dele, som skal bruges til at drænere hjemme. Flaskerne har en drænageslange fastgjort i toppen, hvorigennem væsken vil løbe ned i flasken ved hjælp af vakuum i flasken. Handsker, en ny ventilhætte til kateteret, alkoholservietter og en ny ren forbinding er inkluderet i drænagesættet. Der er også en blå klemme, som kun bruges i en nødsituation, som hvis kateteret er blevet skåret over, beskadiget eller er utæt. Drænagekittet er nemt at bruge. Mind dine patienter om, at adgangsspidsen til drænageslangen og enden af kateteret skal holdes rene. Indsæt adgangsspidsen fra vakuumflasken i Pleurex-kateterventilen. Vakuum i flasken giver undertryk, som drænerer væsken. Lav et rent og ryddeligt område på et bord. Instruer patienten i at fjerne ringe. Og vask hænderne grundigt med sæbe og vand, selvom de skal bruge handsker. Forbindingen omkring kateteret fjernes og kasseres. Inspicer området for rødme og hævelse omkring kateteret. Hvis der er rødme eller hævelse omkring kateteret, så færdiggør denne drænage og få patienten til at kontakte sin læge eller sygeplejerske. Åbn posen med drænagesættet og tag alle delene ud. Åbn procedurepakken ved at rive hjørnerne af posen fra hinanden. Læg plasterforbindingen lidt til side. Læg den blå procedurepakke på det rene bord med den foldede side op. Åbn den blå pakke. Indersiden af den blå procedurepakke udgør et rent arbejdsområde. Mind patienten om, at delene i pakken er sterile og skal undgås at blive berørt. Åbn posen, der indeholder drænageflasken, og sæt flasken på bordet. Fjern papirstykket fra drænageslangen og læg adgangsspidsen på den blå indpakning tæt ved de øvrige dele. Riv alle 3 alkoholservietpakker op og læg dem igen på den blå indpakning. Tag en handske ved håndleddet og tag den på. Tag den anden handske på igen ved at holde den ved håndleddet. Der er ingen forskel på højre og venstre handske. Mind din patient om at holde handskerne væk fra ting, som ikke er sterile, såsom hud og tøj. Åbn pakningen med ventilhætten og lad den falde ud på den blå indpakning. Ventilhætten vil blive brugt senere. Klemmen på drænageslangen klemmes helt sammen, så den er lukket. Klemmen forhindrer start af drænage, indtil patienten er helt klar. Tag drænageslangen tæt ved spidsen og fjern plastikbeskyttelsen fra adgangsspidsen. Adgangsspidsen er steril, så læg den igen på den blå indpakning tæt ved de andre sterile ting. Hold kateteret tæt ved ventilåbningen. Fjern ventilhætten fra kateteret. Rengør omkring ventilåbningen med den første alkoholserviet. Der må ikke rengøres indvendigt i ventilåbningen, da det kan beskadige ventilen og dermed tillade passage af luft ind i patienten eller væskelækage. Hold kateteret og tag drænageslangen tæt ved adgangsspidsen og sæt adgangsspidsen ind i kateterventilen. Når de er sikkert og korrekt forbundet, høres og føles et klik. Der er 2 størrelser af drænageflasker, 500 ml og 1000 ml. Forberedelse og brug af begge flasker er det samme. Den følgende instruktion gælder for begge flaskestørrelser. Der er vakuum inde i drænageflasken, det vil sige undertryk, som suger væsken ud. Sikkerhedsstykket på drænageflasken sikrer, at vakuumforsejlingen ikke brydes, før patienten er klar til at drænere. Hold flasken med den ene hånd og fjern sikkerhedsstykket. Tryk det hvide T-stempel ned, hvorved vakuumforsejlingen brydes. Husk, at den hvide klemme på drænageslangen stadig er lukket. Klemmen på drænageslangen løsnes for at påbegynde drænagen. Det er normalt at opleve lidt smerte eller ubehag ved drænagen, især de første gange. Instruer din patient i at lukke klemmen for at nedsætte hastigheden eller helt at stoppe drænagen i nogle minutter.
Hvis patienten ikke får det bedre efter dette, skal sygeplejersken eller lægen kontaktes. Måske kan drænagen afsluttes, hvis patienten ikke er alt for utilpas. Sædvanligvis tager det kun 5-15 minutter at færdiggøre drænagen. Hastigheden vil formentlig aftage, når drænagen er ved at være færdig. Når væsken stopper, eller når flasken er fyldt, klemmes den hvide klemme på drænageslangen helt sammen. Hvis det er nødvendigt med en flaske nummer 2, frakobles den første flaske, og følg derefter instruktionen for at tilslutte en ny flaske. Kateterspidsen behøver ikke at blive rengjort mellem 2 flasker i samme drænage. Dræner ikke mere end 1000 ml fra brysthulen ad gangen. Dræner ikke mere end 2000 ml fra bughulen ad gangen. For at skille drænageslangen fra kateterventilen, holdes drænageslangen tæt ved adgangsspidsen, og kateteret tæt ved ventilen, og træk adgangsspidsen ud af kateteret. Rengør omkring åbningen af kateterventilen med den anden alkoholserviet, og sæt en ny ventilhætte på. Et lille klik kan høres og føles, når hætten drejes på plads. Rengør huden omkring kateteret med den sidste alkoholserviet. Placer skumpatchen omkring kateteret og rul kateteret pænt sammen oven på skumpatchen. Dæk kateteret med gasepatchen. Det er måske nødvendigt at tage handskerne af, før den selvklæbende forbinding kan påsættes. Træk de 2 stykker papir på bagsiden af den selvklæbende forbinding. Placer forbindingen midt på gasepatchen og tryk det ned. Der er et plastikstykke på oversiden af den selvklæbende forbinding. Start med at fjerne plastikstykket i det ene hjørne og træk det af hele forbindingen. Sørg for, at den selvklæbende forbinding sidder godt fast. For at tømme flasken trykkes det hvide T-stempel ned og bevæges i en cirkel for at gøre åbningen i forsejlingen større. For at åbne flasken fjernes den fleksible gummihætte, hvori drænageslangen er tilsluttet. Placer tommeltotten på kanten af gummihætten og pres sidelæns og ned i flaskeåbningen for at løsne gummihætten fra flasken. Fjern gummihætten og drænageslangen fra flasken. Tøm flasken ud i toilettet. Placer flasken i en affaldspose, der lukkes tæt og kasseres.